var dejligt. Hej. Og lægger på seng. Hej, lille fætter. Stå her. Så kan du stå. Skal hun hente en stor kram? Jeg måste selv. Falder ned. Ja, du skal passe på, at du ikke falder ned. Jeg måste kravle det. Jeg måste. Vær forsigtig. Du Vær kan også forsigtig. lave noget med ryg med dig. Habla. Kan du lide det for noget skovhalløj eller noget i? Elsker. Nogen ovenpå. Og falder ned. Det er nemlig cigaretter. Det gør vi da bare. Patron. Nu vil vi få det. Patron. Så kan vi få det, hvad siger du? Ja, det skal man op.